Danny han er lige været her. Danny han er min kameramand på 6. år, og januar 22 havde vi en ROAS på markedsføring grundet Dannys videoer på 19. Altså penge 19 gange tilbage. Danny han er sindssygt god, og at man kan sige, at det som vi tilbyder her, det er muligheden for at støtte et sindssygt godt formål, som vi allerede så godt i gang med, men også på samme tid rent faktisk at få en fantastisk måde at kunne formidle sin virksomhed videre på. For en ting, der er helt sikkert, det er uanset hvor god du er til noget, hvis der er ingen, der kender til dig, så er det fuldstændig lige meget, hvor dygtig du er. Så det som Danny han laver her, det er simpelthen, at han går ind og skræddersyr en reklamefilm til jer. Og det er simpelthen videoproduktion, det er filmning, han laver scripts, det hele. Han lærer din virksomhed at kende, og så laver han et fantastisk produkt, der gør, at din synlighed den kommer til at sparke for ham. Altså jeg bruger Danny til rigtig mange videoer, og det er vanvittigt, hvad han kan gøre. Jeg tror, han har lavet en 10-15 videoer for mig efterhånden. Ja. Og han får en til at få det til at føle alt naturligt. Og det er virkelig, virkelig sindssygt, og det har virkelig gjort meget.